Prøv lige at høre, koordinatorer. Vi står her i Kavagosk. Det er en flygtningelejr i det nordlige Irak, hvor der bor 10.000 mennesker. Og halvdelen af dem er børn. Oven i købet, ja. Og Dansk Flygtningehjælp er enormt meget til stede her med nogle fuldstændig sindssygt livsvigtige ting. Ja, og vi vil bare sige tusind, tusind tak til jer. Der er så sindssygt meget brug for jeres hjælp og den indsats, I yder, som er frivillig. Det er så imponerende, og jeg synes, det er så rørende. Og I skal bare have så kæmpestort tak, virkelig. Ja, det er så vigtigt, det I laver. Tak skal I have.